For mig er noget af det mest interessante ved menneskets nye tidsalder, det nogen foreslår at kalde den antropocene tidsalder, at det netop er en tid, hvor vi i stigende grad er nødt til at erkende, at vi ikke med sikkerhed kan skelne imellem, hvad der er menneskeligt og hvad der er naturligt. I mit oplæg den 29. november vil jeg gerne med udgangspunkt i en historie om saltvandskrokodiller fortælle om, hvordan natur og kultur, menneske og magi er blandet sammen på nye og uventede måder.